Du er nået til dag nummer 2, og det er ben og baller, der står i fokus. Så værsgo og stil dig klar. Som sædvanligt skal jeg lige tænde min timer, så jeg ved, at jeg holder, hvad jeg lover. 12 minutter. Here we go. Og vi starter med en lille blid opvarmning, kan man næsten kalde det, for knæene. Squat. Tag knæ lidt ud af, og jeg plejer at placere mine fødder lidt bredere end hoften. Og hoften, den er cirka 2 knytnæver, hvis man sådan sætter dem ned på gulvet, og så sætter man fødderne uden for knytnæverne. Så bredere end det. Fik du den? Godt. Ned her. Med bagdelen godt bagud. Sådan, lidt afhængig af, hvor langt dine ben og sådan noget er. At dine knæ ikke kommer sindssygt meget længere ud, end dine tåspidser. Så vi er ikke ude i noget, der ser sådan ud. Det går nemlig lidt ondt i knæene i længden, og i særdeleshed, hvis du har masser af vægt med. Og vægt skal vi selvfølgelig også bruge i dag, så jeg håber, du har fundet noget derhjemme. Og det kan være kattegruset, der ligger på toppen af skuldrene. Håndvægte, whatever works. Lige indtil. Godt. Ryst du bare benene. Og så starter vi sådan set allerede nu. Du kan tage vægt med. Du kan også tage lidt stille og roligt. Jeg prøver at ligesom have nogle dage her, hvor vi lige får kroppen i gang. Og så kan vi altså sætte intensiteten op. Du kan tage højre ben tilbage. Lunge ned. Tag det her højre ben op. Måske lave et pitstop der. Og send det højre ben fremad. Så du luncher der. Tilbage. Og sådan kører du. Hvis du har ekstra overskud, så kan du lege med ikke at lave dit pitstop. Til gengæld øver dig i at holde balancen, mens du vader frem og tilbage. Sæt du tempoet en lille smule ned. Det er ikke altid, når man arbejder med benene, i virkeligheden generelt styrketræning, at høj hastighed gør noget godt. Nærmere gør det typisk noget skidt, faktisk. Fordi vi får ikke fokus på, hvad vi laver. Det betyder ikke, at styrke, altså puls og hit og sådan noget, det er dårligt. Men det er noget andet. Så det kommer an på, hvad man vil med sin træning. Og lige nu skal vi styrke benene. Sidste gang frem. Og så skifter vi rundt næste gang, fødderne er ved siden af hinanden her. Så værsgo. Tag du bare og sving det andet ben frem. Og det føles næsten som det samme, og det er jo fordi, at begge ben er jo sådan set i gang, ikke? Tjek, at bagerste knæ, hvad enten det er højre eller venstre, er godt nede i gulvet. Du løfter igennem den forreste hæl, igen hvad enten det er højre eller venstre. Sørg for, at du har hoftebredde mellem dine ben, sådan at du ikke laver linedans, som jeg kalder det. Det er nemlig svært at holde balancen, som du kan se. Og bliv ved. Lidt endnu. Så skal vi nok komme til noget, der udfordrer lidt mere. Godt. Sidste gang frem. Og når fødderne er ved siden af hinanden, så stopper du op. Ryster en smule på benene. Så er det balletvist. Og jeg kan godt lide at have min vægt med. Du behøver ikke, men jeg vil gerne udfordres ekstra. Det er ydersiden af ballerne, blandt andet. Så hvis du tager dit højre ben, så svinger du det om bagved. Fødderne står altså ikke alt for tæt. Der er mange, der kommer til at lave det her. Det er lidt svært. Så få afstand. Kom ned og bøj. Og op. Og så er det den anden side. Kig lige op i hjørnet der for en lidt lettere variant eller alternativ, hvis det går ondt i knæene. Hvis du holder vægten, ligesom jeg havde hernede, så passer du lige på, at skuldrene ikke runder alt for meget frem. Faktisk vil jeg anbefale vægten lidt højere op her. Får du pulsen op? Det håber jeg. Og hvis du ikke er vant til den her, så kan det være, at du kan mærke den ydersiden af din bagdel og benene i morgen. Kom. Vi tager 6. Kom ned i dybden. 5. 4. 3.
2. Jeg er jævnt på pusten nu, som du nok kan høre. Og 1. Sådan. Skal det da bare gøres? Så skal vi ned på måtten og hygge lidt dernede. Og det gør vi, fordi det er en fed måde at fange hele kroppen på. Plus lige lidt balle. Lad os sige, at vi står på hænderne. Kig op, hvad man ellers kan gøre. Og så tager du dit ben og sender højre knæ op til højre albue og sender ned igen. Yes! This is it! Det er ikke sikkert, du mærker det, men jeg kan love dig for, at dine ben og baller er i gang. Kom. 8. Helt op. Og gerne op på triceps over albuen. 7. 6. Maveøvelse også her. 5. 4. 3. 2. 1. Det er rigtigt nok, hvis du sidder og tænker, det der hårde for armene og maven. Ja, det er det. Men vi har også godt en lille pause. Så derfor. Så er det lunges. Og det er helt klassiske. Bare op og ned. For der findes altså ikke rigtig noget, der er lige så godt som det. Få fat i noget vægt. Hold du foran brystkassen, som jeg gjorde før. Eller have det hængende her på siden, hvis du har to vægte. Vægtstangen op på toppen af skuldrene. Send dit højre ben tilbage. Vi tager 10 på hver, så er det nu, du skal gå tungt. Hvis vi tager 20-30 stykker, så skal man gå lettere. Men 10, det er ikke meget. 10. 9. Skulderbladen lidt tilbage. 8. Stille og roligt. Tæller ned i bunden nu. 7. Kig på forreste knæ, når du bøjer det. Er det nogen under anklen? 6. Må gerne være lidt længere frem end anklen, men 5. Skub igennem forreste hæl. 4. 3. Juhu! 2. Sidste. 1. Shake it out. Shake it out. Det er noget, det jeg mangler ved at lave træning online. Det er musikken. Jeg håber, du sætter noget på derhjemme, hvis der er. Modsat sen. Ben. Skulderen tilbage. 10. Værste hæl godt løftet. Fokus på det forreste ben og baller. 8. 7. 6. 5. Helt ned. Det er altid svært den anden runde her. 4. Bagerste ben og forreste ben er trætte. 3. Stille og roligt. 2. 1. Du kan lægge din vægt, den ene af dem i hvert fald. Og så kan vi nemlig sagtens nå at tage balletvistet igen med et lille ekstra detalje. Vi kører nemlig kun den ene side nu. Så hvis du starter med det venstre ben, balletvist ned, og se så her, hvad vi gør. Vi svinger benet op og kører det bagved. Du må gerne lige stoppe op der, hvis det er. Ellers direkte bagved. Op. Løft. Yep. Uden vægt. Selvfølgelig, hvis det her er lige lovlig intenst. Jeg bøjer mit knæ en lille smule, når jeg svinger det op til siden. Og træk vejret. Har du underbord, så må du simpelthen lære at holde balancen, så du ikke larmer. Når man sætter foden ned. Gulvtæp eller en yogamot, der ikke glider. Og lave sin træning ovenpå det. Det er en god idé, hvis man har underbord, der godt kan blive lidt frustreret af larm. Vi tager 3. 2. Sidste. 1. Og så kan det være rart lige at lægge vægten og løsne op, før vi tager den anden side.
min vægt, den ruller. Vi kan nemlig godt lige nå den anden side også. Så når du er klar. 3, 2, 1, modsatte side. Go. Nu du skal kigge på et eller andet her. Så når du alligevel bøjer ned, så kig tær knæ samme vej på det ben, der holder balancen for dig. Knæet er jo ikke over anklen her, så det er ude i et lille vrid, som kan være lidt hårdt for knæet. Så derfor husk alternativet, du ser i hjørnet. Du fanger også dine mavemuskler, når du løfter op her, spænder, fanger hele låret, når du holder balancen eller prøver på det. Og jeg er sådan set ligeglad, hvor du har vægten. Den må også godt sidde herom, hvis det er bedre. Jeg kan faktisk godt lide at variere lidt. Så længe du kommer ned i dybden, og du holder teknikken i benene, så kan vægten være hvor som helst næsten. Og ryggen er ret. 4 tilbage. Ned. Op. Løft. 3. Er der nogen, der har baller, der brænder? BB, brændende baller. 2. Og det er i de ben, der står stille, det synes jeg i hvert fald. 1. Godt arbejdet. Lad os komme ned. Tag det allersidste her. Planken igen. Vi kan lige nå det, men tag den på albuerne den her gang. Tag den på knæene, hvis det er. Benet ud og hjem. Lad være med at røre gulvet, hvis du kan undgå det. Åh, den brænder. Kom, 8. 7. Navlen, den er lidt hård. 6. Meget hård måske. 5. 4. 3. Kald laves på knæene. 2. 1. Og min timer, den har ringet i 10 sekunder. Sådan, så må jeg hellere stoppe. Jeg håber, at du tænker kærligt på mig de næste par dage. Både når vi ses til træning, men også når du skal ned i en stol, eller hvad du ellers laver, når du sætter dig ned. Tusind tak, fordi du var med. I morgen har jeg endnu en fed omgang, og det er jo for armene og for skuldrene. Gå ikke glip af det. Vi ses.